vist nok en spillemand, hvis hals var tør som sand. Og som var træt af kun at drikke vand. Og alle blev så glade, mens kone fik et føl. Ja, pludselig han kom og sagde ja og lavede øl. Måske er der nogen, der tror, at øl er et grundstof. Dem må vi skuffe fælt med dette program. For her vil danske ølentusiaster fortælle om deres forening og lidt om ølbrygning. Og bagefter skal medlemmerne i lokalafdelingen give deres bidrag til afstemning om årets øl 2015. God fornøjelse. Og jeg hedder Søren Kær, og jeg er lokalformand for Danske Ølentusiaster i Næstved. Jeg er også regionsformand i det, der hedder Region Storstrøm, og det vil sige, at jeg også regionsmæssigt dækker både Vordingborg-området og Maribo-området. Men her i Næstved, der er vi godt 200 medlemmer, og vi mødes en gang om måneden. Den sidste torsdag i hver måned mødes vi her hos Karins Hjemmelavet, en meget, meget hyggelig restaurant. Og så er det sådan, at vi smager på nogle øl, typisk 8-10 stykker i løbet af sådan en medlemsaften. Og det kan være meget forskelligt. I aften for eksempel, det første møde her i det nye år, der skal vi kåre den øl, som vi har syntes bedst om i 2015. Fordi det er sådan, at hver gang vi har vores medlemsmøder, så stemmer vi om, hvad for en øl, der har været den bedste. Og det bliver simpelthen aftenens øl. Dem samler vi sammen, og så laver vi en kåring i januar måned på den øl, der har været den bedste i det foregående år. Vi har som sagt forskellige temaer på vores ølsmagning og vores medlemsmøder. Og det er sådan, at vi jo en gang imellem er så heldige, så der dukker et helt nyt bryggeri op i vores område. Enten her eller i vores nabokommuner, naboregioner, nabolokalafdelinger. Og så inviterer vi dem ind til at præsentere deres øl. Og det er jo også en meget god indfaldsvinkel for et nyt bryggeri at komme ind på denne her måde. Blandt ølentusiaster og få lov til at præsentere og vise, hvad de kan. Vi er så heldige, at vi her i vores lokalafdeling har tre bryggerier. Vi har Slotsbryggeriet Gavnø, vi har Næstved Bryghus og vi har Kongebryg. Og det er nogle bryggerier, som jeg synes, at vi kan være rigtig stolte af. De frembringer noget rigtig godt øl, som vi også er meget glade for, og de er meget gæstfri på bryggerierne, så hvis vi har planer om, at vi vil lave udflugt dertil, eller lave ølsmagninger, eller gæste dem på anden vis, så er de meget åbne over for, at vi får lov til at komme. Vi er skruet sammen sådan, så vi har en bestyrelse. Jeg er formand, og Poul Erik, der sidder ved siden af mig, er næstformand. Og vi har den store styrke, at Poul Erik har været med i landsledelsen af Danske Ølentusiaster i mange år. Så han er særdeles velfunderet ud i regler og hvad vi må og hvad vi ikke må og hvad vi kan og hvad vi ikke kan i forhold til lovgivningen på området. I den 5. september i 1998, der var der et par håndfulde gave gutter, der blev enige om at mødes på et af de gode ølsteder i Odense, nemlig Carlsens Kvarter. Og deres grund til at kunne mødes, de kom fra hele landet, det var, at de var ølentusiaster, men nu måtte det da snart i Foreningsdanmark lave en forening. Og det kunne de så godt finde ud af på en aften at få lavet en forening. De, der kom, var så bredt fagligt funderet, at de var i stand til at lave et regelsæt, som bortset fra nogle små justeringer på grund af tiden, har været i stand til at ramme plet første gang. Og det som udgangspunkt med opdeling af regioner, Søren nævnte lige, at han var regionsformand for Storstrøm, der er 13 regioner i Danmark, det gjorde, at der kom man ret hurtigt i gang, langt ud over, hvad de på håndfuld mænd havde forventet. Men det gik stærkt, og allerede i 28. februar 2002, der var man nødt til at splitte regionerne op i nogle lokalafdelinger, og den dag, der kom Næstved på banen som lokalafdeling. Så vi har været med længe som region, som lokalafdeling, og det er faktisk gået stødt og roligt, men meget sikkert frem lige siden. Hvis man vil være tillidsvalgt i Danske Ølentusiaster,
så må man ikke være kommercielt afhængig af et bryggeri. Vi kan sagtens have medlemmer, der er det. Altså bryggerne okay. vil gerne være medlem, men tillidsvalgte, de skal være neutrale i enhver sammenhæng. Det er et af de regelsæt, som vi håndhæver voldsomt, meget præcist. Til gengæld har vi et formidabelt samarbejde med alle bryggerne, alle de store danske og udenlandske, netop fordi vi er fuldstændig neutrale. Jeg har været på 98% af alle danske bryggerier. Jeg kender 90% af bryggerne, netop fordi jeg har været ølentusiast 20 år før, der blev lavet en forening. Jeg har været, som jeg lige nævnt, økonomiansvarlig i foreningen, og så har jeg været teknisk med til ølfestivalerne. Vi er i gang med at lave min festival nummer 18 af 20 i alt. Så derfor kender jeg ølverdenen og folkene bagved på kryds og tværs. Og nu nævner Poul ikke ølfestivalen. Det er jo en gang om året, jeg vil sige årets festival. Det er et brag af en festival, hvor vi samler ja, i løbet af 13.000. Ja, 13.000 mennesker, der igennem tælleapparatet på 3 dage. Og vi har holdt det forskellige steder i Danmark. Sidste år holdt vi det på lokomotivværkstedet i Sydhavn i København. Og det var faktisk et rigtig, rigtig godt sted. Der er masser af plads og en meget stor udvidelse af antallet af udstillere på festivalen. Vi har holdt det på Tab 1 på Carlsberg tidligere, men det har de jo varslet med adskillige gange, at det skulle rives ned. Det er jo ikke rigtig blevet til noget endnu, det er jeg ikke klar over. Men de har i hvert fald varslet så tilstrækkeligt kraftigt, så vi valgte at flytte ølfestivalen til lokomotivværkstedet. Og det er jo et sted, hvor ølentusiasterne kommer. Man behøver ikke at være medlem af Danske Ølentusiaster for at komme på ølfestivalen, men vi genererer da masser af nye medlemmer hvert år på festivalen. Og at det er ølentusiaster, der kommer, det kan man jo tydeligt se, fordi alle får udleveret ved indgangen et smageglas. Og så er det jo sjovt at se mængden, de går rundt og snuser og dufter og holder op mod lyset og smager en lille smule og snakker sammen. Det er ofte, det kan både være virksomheder og foreninger og private enkeltpersoner, der kommer sammen for ligesom at have en diskussion omkring øllen og hvad er den bedste og hvad kan vi lide og hvad kan vi ikke lide. I Danmark har vi i øjeblikket ca. 175 registrerede bryggerier, så man skal ikke bevæge sig så langt væk for at støde ind i et bryggeri. Og i 2015 er der kommet 1.222 ølnyheder i Danmark. Danske ølnyheder? Danske ølnyheder, ja. Og ikke bare. Fordi det er jo, vi er jo selvfølgelig også åbne for det store udland, som vi jo selvfølgelig også følger meget med i, hvad der foregår der, og hvad vi kan få til Danmark af spændende øl. Ud af de her mange ølnyheder, der kommer hvert år, der bliver det lagt ud til medlemmerne til afstemning på vores hjemmeside, at man i første omgang kan stemme om de øl, som man synes er de bedste. De er delt op i 2 kategorier, op til 5,9% og over 6%. Og der kan medlemmerne altså afgive 1 stemme i hver kategori. Og når vi når den 31. januar kl. Midnat, så lukker festen, og så bliver der talt op, og så bliver de 5 bedste øl i hver kategori lagt ud til anden afstemning, som så kører i løbet af februar måned. Og på vores generalforsamling i marts måned, der kårer vi så de 2 øl inden for de respektive kategorier, der bliver årets ølnyheder 2015. Der er mange lokalafdelinger, inklusive vores egen, som skaffer ølnyhederne, og det bliver så de øl, vi skal smage på i februar måned, og det bliver sidst på måneden, så vi kan nå hjem og stemme, inden stemmeboksen lukker, så vi kan være med til at påvirke, hvad der skal være årets ølnyhed, ifølge vores opfattelse i hvert fald. Vi udsender 6 gange om året, der sender vi ud et medlemsblad til vores medlemmer. Et meget flot blad. Og det kan man sige, det er måske usædvanligt i vores dage, hvor alt kommer ud på mails og på pdf-filer osv. Men det er det har været drøftet adskillige gange på generalforsamlingen, fordi det er faktisk ret dyrt at lave bladet. Men der er ikke nogen medlemmer, der vil give slip på det fysiske blad.
Man kan sagtens printe artiklerne ud på et stykke hvidt papir på sin printer derhjemme, men det er jo altså ikke helt det samme som at sidde og læse om et nyt bryggeri eller en ny øl, dansk eller udenlandsk, når man sidder med det gode blad i hånden. Vi har en redaktør, som sørger for at indsamle alt materiel, men ellers så er alle medlemmer velkomne til at skrive til bladet og give deres besøg med. Og det gør vi selvfølgelig også her fra Næstved, når vi synes, der er noget, der bevæger sig på i vores lokale område. Eksempelvis nye bryggerier eller nye øltyper, hvis vi rykker ud i sommerlandet med en udflugt eller en tur eller noget, så skriver vi også til bladet. Nu nævnte jeg, at 5. september, der blev Danske Ølentusiaster startet. Og det blev så allerede året efter udnævnt til at være datoen for Ølens Dag. Ja. Og på Ølens Dag laver man rundt omkring i lokalafdelingen i hele landet nogle arrangementer. Efter 3 år, der blev det for skævt, fordi det var ikke lørdag, det var ikke en søndag. Det blev en hverdag. Så derfor blev Ølens Dag flyttet til at være første lørdag i september. Den største forskel på et bryggeri og en håndbrygger, det er, at en håndbrygger laver ofte øl, der er mindst ofte mere interessant end de kommercielle. Men da de ikke er underlagt sundhedsmyndighederne, så må de ikke sælge det. Så håndbryggerstanden, det er nogen, der går og leger, eksperimenterer og bytter og spærer ved hinanden, og et kvalificeret bud er, at der er mellem 20.000 og 25.000 håndbrygger i Danmark, og hvor vi er knap 10.000 organiserede ølentusiaster. Mm. Af disse er en tredjedel håndbrygger. Mm. Så det er kun, at man laver det, og man leger, og da man ikke må sælge det, er der ingen grund til at lave noget, der ikke er interessant. Standardøl, jamen, det kan man købe. Altså, det er der ingen grund til. Så håndbrygger er typisk nogen, der er ude i alle mulige næsten også umulige kombinationer. Men det er der grunden til det interessante øl kommer. Og 90% af de nyere bryggerier, mikrobryggerierne, nanobryggerierne, det er tidlige håndbryggere. Så. Men vi holder i øvrigt jo, som Poul Erik nævnte, mesterskaber i håndbryg. Og vi har også på Sjælland, Sjællandsmesterskaberne i håndbryg, og det er i år i Næstved, ja, der lægger lokaler til håndbryg. Sidste år var det Region Midt Vestsjælland, og der var, hvad var der, 16 håndbrygger, der stillede op med hver to øl. Ja. Hvor man så jo altså kårede den bedste øl. Der er et panel af øldommer, professionelle øldommer, som smager på ølerne. Og der er også en publikumsafstemning, så som man også favner bredt, hvad afstemningen angår. Jeg vil gerne byde velkommen, og det er jo en alvorlig aften i aften. Mørk og sort, som den plejer at være, overvejende. Se, det er jo de øl, vi skal smage, det er jo dem, I alle sammen har stemt om til medlemsmøderne i løbet af året. Og så det er jeres egen skyld, hvis ikke det er godt. Den, vi skal begynde med, jeg skal lige se, hvad. Ja, jeg skulle lige have min egen sædel, ikke? Det er en pilsner. Ølet her, det er fra Gunnestrup. Mejeri og bryggeri. Det er sådan et spørgsmål, er det et mejeri, der brygger øl, eller et bryggeri, der laver ost? Og det er det, ja. De laver ost, rygeost, og de laver øl. De bruger vallen fra osten til ølet. Og så har de fundet en gærsort, som gør, at de kan lave, hvad hedder det, vallen, sukkerstofferne i vallen, om til alkohol. Ja, alle efterhånden får noget i glassene. Jeg kan i hvert fald sige så højt skål. Pilsneren er verdens mest udbredte ølsort, øltype. Og man er holdt op med at tælle, hvor mange pilsner, der findes i verden, der er simpelthen så styrtende mange. Og en ting er man enig om, alkoholstyrken, den er faktisk mellem 4% og 5%. Men den her holder altså noget mere. Det er altså, det er åbenbart, jeg er lidt uden for nummer. Men en anden ting, det er bitterheden. Den er man altså slet ikke enig om. Fordi at den urpilsneren, man jo måler det i, hvad hedder det, IBU, International Bitter Unit hedder det.
Og den første, den ældste, det første øl, oprindelige pilsner, den var på 40 IBU. Men oplevelsen af bitterheden, den var ikke, den mildnedes, fordi vandet, det var ekstremt blødt. Den der almindelige danske pilsner, den er på 15 IBU. Carlsbergs, den er på 22. Budweiser, det er der Anheuser Busch over i USA, som laver verdens største bryggeri, verdens dårligste lagerøl. Den er på 12. I 1842 i Pilsen, der blev det på 3 værtshus serveret det her pilsnerøl. Det blev en enorm succes. Men det varede altså en del år, inden det kom rundt i verden. Men lige pludselig der sidst i 1800-tallet, der gik det stærkt, og det blev udbredt i hele Europa og hele verden. Og derfor er pilsnerøl det mest almindelige øl i hele verden. Glemte at fortælle, at den der øl, den hedder jo Vareveterans, og den holder 6%, og det er krigsveteraner, dem der er udsendt, og der bliver givet et par kroner fra hver solgt flaske til de krigsveteraner hjem, og dem der er blevet skadet ved krig og sådan, er danske udsendte. Se, nu er det sådan, at jeg overlader ordet til formanden, fordi han vil gerne have nogle bemærkninger ind også. Men jeg vil også gerne byde velkommen til det første møde i år. Dejligt at se så mange mennesker. Dejligt at se nye medlemmer igen i aften. Og hvis I ikke allerede har fået smageglas, så har Poul Erik med rundt hånd mulighed for at dele ud af smageglas og det til ejendommen. Så bare husk at tage det med hver gang. Finn Peter har jo introduceret nu, at vi er i gang med at finde ud af, hvad det er for en øl, der skal være årets øl 2015. Og desværre er vi lidt amputeret, fordi vi var ikke hurtigt nok til at sige, at i marts måned var det lille bryggeri, der vandt med en påskebryg. De var her i marts måned. Der var vi altså ikke kvikke nok til at sige, jamen, så skal vi lige have x antal kasser af dem, så vi har til smagningen i januar måned. Så den har vi ikke kunnet skaffe, og Rocket Brewing, som vandt med en stout den aften, de var her. De har opgivet at lave stout lige for tiden, fordi de har problemer med gæret, så de tør simpelthen ikke at våge sig ud i det, som det ser ud lige nu. Vi har fået en indbydelse fra lokalafdelingen Roskilde til at stille et hold i Danmarksmesterskaberne i blindsmagning. Det bliver afholdt lørdag den 5. marts i Roskilde Gymnasiums festsal. Og man kan læse alt om det på Dansk Ølentusiasters hjemmeside under Index Roskilde. Men jeg vil selvfølgelig også lige skrive om det, når jeg nu er skrevet ud. Men detaljerne, hvis I har lyst til at deltage, de står på hjemmesiden. Det koster 600 kroner for et hold, men I har også mulighed for at deltage som gæster, som privatpersoner. Og for 200 kroner, der får I 13 smagsprøver på øl, og så Carsten Bertelsens uforglemmelige optræden. Alene det er jo pengene værd. Så skal jeg lige minde jer om Sjællandsmesterskaberne i håndbryg den 5. november. Vi er i gang. Vi har ikke det eksakte sted endnu. Vi kender datoen. Vi har forskellige muligheder i spil, men der er overvejende sandsynlighed for, at det bliver i Næstved. Og årets ølfestival den 19. til den 21. maj, den ligger tidligt i år. Og det betyder, at vi faktisk holder et medlemsmøde i maj måned. Ølfestivalen den plejer at ligge den sidste weekend i maj måned. Og så har vi ikke rigtig haft mulighed for, eller har skønnet, at vi ikke vil lave et medlemsmøde. Men det bliver det altså i maj måned i år. Men det er stadigvæk muligt at melde sig som frivillig arbejdskraft til ølfestivalen. Gå ind på hjemmesiden, så bliver man guidet ind på noget, der hedder nemvagt, og der er det altså forholdsvis nemt at gå ind og se, hvad er det for nogle vagter, jeg kunne tænke mig, hvornår skal det være, og hvad er det, jeg gerne vil arbejde med. Og endelig så vil jeg sige, at afstemningen om årets ølnyheder 2015 er jo i gang. Første runde kører ind til den 31. januar kl. Midnat. Og så bliver stemmerne talt op, og så bliver de to kategorier op til 5,9 og over 6%, der bliver de fem øl så listet op, som har fået det højeste antal stemmer. Og så bliver det meldt ud igen, at vi skal til stemmebokserne, stemmeurnerne, og det er de øl, som vi håber, at vores ølpusser kan være med til at skaffe.
de 10 øl. Nå, der vågnede Herman. Hej. Martin Bo. Jeg er ude og rejse, du. Jeg er bortrejst, du. Ja, det giver vi ikke. Men i hvert fald, så satser vi meget på, at vi får de 10 øl, som vi så kan præsentere på medlemsmødet i februar måned. Den næste, vi skal have, det er en brown ale. Og det er jo altså, mener, det er jo en kraftigere øl end en pilsner. Så derfor er den efter, hvad hedder det, pilsneren. Ugly Dog hedder bryggeriet. Og de har sendt en runrev endda på markedet. Foxy Brown hedder den øl, vi skal smage. Og den holder 5,9% og en brown ale kalder de den. Men det er en film, der var i 1974, amerikansk film, der hed Foxy Brown. Og jeg har ikke set filmen, men efter omtalen, så skulle hovedrolleindehaveren være en meget attraktiv kvinde, der, som Niels Hausgaard siger det, også ser godt ud nedover. Jeg har så været inde på Goodbeer, og der er den jo blevet anmeldt. Og som jeg også er, det vil I opdage, også enig i, at hvis det er en brown ale, så er den nok en kant for humlet. Det er Enslev Bryggeri, der egentlig er et hvedeølsbryggeri. Men for nogle år siden, der blev sådan en niche-bryg her med de her Ugly Dog. Nu har jeg altså, nu bryder jeg ikke om meget humlet øl, men det er der så nogen, der gør, men... Det er den her i hvert fald. Højt skum! Højt skum. Som vi snakker om herovre, fordi foreningen på landsbanen kører årets bedste øl, så er det jo ikke altid, vi synes, det er årets bedste øl, så langt fra. Men det kaldes demokrati, det må vi jo så leve med på en eller anden måde. Jo. Har alle fået den næste øl? Nej, det har I forhåbentlig ikke. Fordi så er det jul! Og det her, det er brødrene Olsens julespøgelse. Altså Jørgen og Herman, hvis ikke nogen ved det. De har brygget, og de har gjort det i samarbejde med Kongebryg i år. Tidligere deres juleøl har de lavet, da Fønixbryggeriet var eksisteret, der lavet der. Og så da Alex, han kom derud på Kongebryg, så blev det Kongebryg, det var samarbejdet med. Det er tredje gang, den har spøgt i vores lokalafdeling, den her øl. Første gang, det var november 2014 til vores julebrygsmagning, hvor den blev kåret som aftens bedste øl. Anden gang, det var så januar 2015, fordi vi havde valgt den som den bedste øl i november. Så derfor kom det i januar, og der valgte vi den sørme også til aftens bedste øl sidste år til januar. Nu er der så nogen, der siger, hvorfor pokker skal vi snakke om jul nu sidst i januar måned? Fordi ja, det var det for en måned siden. Nej, der tager I da gruelig fejl. De gengav dengang, men man troede på, at da mænd var, hvad hedder det, lavet af jern og skibe var træ, der fejrer man altså jul, det gjorde man midt i januar måned, eller sidst i januar måned. Man fejrer nemlig ikke vintersolværv heroppe hos os, men fejrer midvinter. Og hvis I lukker jeres øjne op om morgenen og aftenen, så vil I se, at dagen er mærkbart blevet lysere. Og det var derfor, at man mente, at man var midt på vinteren, og derfor man fejrede ikke, og man holdt ikke jul. Man drak jul. Og det var Odin, man skålede for. Odin er julens gud, han blev også kaldt Jølner, og han var også øleskud. Når man bryggede, så skulle man sørge for at anråbe Odin, og han skulle komme og spytte i brygkarret, så ellers gærede det. Hvis man oplevede den her sorte hæne på brygkarret, så havde man altså ikke gjort sig gode venner nok med Odin, og så var man rigtig på den. Vi bliver royale nu. Ja, for den øl, der bliver sendt rundt, den hedder Kaiser Ine Dagmar, og den er ude for Kongebryg. Det er, husker jeg, en god, det kalder det en Imperial, Russian Imperial Stout, men jeg vil procentmæssigt er den altså, for min mening, i underkanten af en Imperial Stout, men den skulle være sådan lige en 3-2-3% højere. En Russian Imperial Stout,
det forbinder jeg med en mørk, sort, meget sort øl, som er meget alkoholstærk. Men den er god, og den er mørk, den er sort, og den er højt skum. Kan du smage den? Der er ikke så meget skum, men den er velsmagende. Lidt øl i for rundt nu. Den skal I lige vente med at drikke af. Og I får skænket den op, for jeg har lige sådan... I skal lige vente med at få en drikke af den. Det får du at vide, Martin. Du skal ikke have alle overraskelser på en gang. Det er ligesom børn juleaften, de skal pakke alle gaver ud på en gang. Jeg kan nemlig indlede med at sige, at den hedder Alstærk Bourbon. De laver også en, der hedder bare Alstærk. Og det er fra Munkebo Mikrobryggeri. Og den er holder 9,4%. Og det er en skotsk strong ale. Og den er lager på egetræ med, hvad hedder det, bourbon whisky. Altså på, hvad hedder det, i faden, altså bourbon whisky faden. Og der står, at den skal nydes på med 10-12 grader Celsius. Langsomt varmes op i glasset. Det er derfor, jeg siger, at I skulle vente. Langsomt varmes op i glasset. Det frigør aromaerne. Ja, det er det, I skulle. Derfor, I skulle vente i stedet for bare at bælle. Og traditionelt, det brygges den i Edinburgh i 1900. I 19. århundrede. Ja, det er 1800-tallet. Jeg har tænkt, det er pandag. Ja, det kommer jeg nok til at indskyde. Jeg har lige lidt souffleur på herovre. Bourbon whisky, det er en amerikansk whisky. Og den laves på majs. Bare til orientering. Munkebo blev årsbryggeri her i 2015. Hvad? Det er hvad? Nu nærmer vi os bunden af den her sæde. Og I skal holde rigtig godt fast i bordkanten. Fordi ja, nu kommer der jo altså de sager for voksne mennesker. Og det er jo fra det lille bryggeri Vintage Julebryggen. Vi smagte fra 2014, vi smagte den her i november, og den synes vi jo flertallet derinde, at det var det aftens bedste øl. Og den skal vi så sagt smage nu. Og den kommer fra et lille bryggeri. Vi nævnte det lille bryggeri før med hensyn til, at med den øl, vi ikke kunne få deres påskebryg. Og det er jo fordi, at det er et lille bryggeri. De brygger temmelig mange forskellige øl i små portioner, og det betyder, at de bliver udsolgt. Så det her er sandsynligt også et lille bryg, jo, det der vintageøl, så ja, hvis I stemmer den som det aftens bedste øl, så er det ikke sikkert, at vi kan få den til næste. Vi har i øvrigt været foreningen, at vi har været på bustur, hvor vi har besøgt det lille bryggeri. Og det var da rigtigt, det var meget hyggeligt. Han havde hylderne fyldt af mange, mange forskellige øl. I endnu det sidste, så ser vi højt skum. Men der er nogen, der skynder på mig her. Nej, jeg tror faktisk, at jeg stemmer på mig. Det er ligesom, at jeg vil jo påstå, at vi er over i en mellemting mellem øl og vin jo. Det er sådan lidt nervøs. Efter at have smagt sig igennem aftenens program, går afstemningen nu i gang for at nå frem til lokalafdelingens bud på årets øl 2015. Ham som opfandt øl. 1 point til nummer 4. Den har 2 point til nummer 4. 3 point til nummer 3.
2 point til nummer 1. 1 point til nummer 6. 3 point til nummer 6. 2 point til nummer 5. Til nummer 5. Og 1 point til nummer 3. Så er jeg vandt. 3 point til nummer 6. 2 point til nummer 4. 1 point til nummer 5. 3 point til nummer 6. 2 point til nummer 3. Og 1 point til nummer 5. Og så falder dommen over de 6 kandidater. Dagens vinder. Vi er nummer 6. Og det er det lille bryggeris. Vintage julebryg. Så må vi se, om vi kan være heldige at ramme og få nok til næste gang. Eller næste år. Ja. Der, ja. De fik 95% af stemmer, eller 95 stemmer, så det er rimelig mange. På anden pladsen blev det nummer 5. Og det er Munkebo bryggeris. Alstak Bourbon. Og nummer 3, det blev Brødrene Olsens julespøgelse. Og nummer 4, den hedder også nummer 4 på sædlen. Og det er Kongebrygs Kejserinde Dagmar, Russian Imperial Stout. Og nummer 5, det blev vores pilsner fra smagningen i september. Fra Gunnerup, den var faktisk rigtig god af en pilsner. Det var den. Den havde to. Og Ugly Dog Foxy Brown fik en 6. plads. Mange point. Den fik 58 stemmer. Han